Jeg har jo taget Iber med herind. Iber er 2 år og en dreng, og han kom her med patologisk adfærd, hvilket er ikke særlig godt. Men nu har vi gået og arbejdet lidt med ham. Og det jeg godt vil have nu, det er, at han har det jo sindssygt svært med mennesker og med hunde. Og det her med hunde, det har vi egentlig introduceret ham med nogle af vores hunde. Og der er han faktisk rimelig god social, kan man sige. Ikke at han ved, hvordan lejen går ud på med hund, det gør han ikke. Men han er ikke sur, han er ikke gal, og han trækker sig hellere og siger, hey, det. Og det er fint nok, fordi det er nemmere at få en hund til at blive nysgerrig igen omkring de her ting. Så det er fint nok. Det jeg gerne vil med Iber nu her, jeg vil egentlig gerne introducere 3 ting for ham. Jeg vil gerne introducere, at det her med at blive rørt ved fysisk, det er helt fantastisk. Og det her med, at lejen, det skal også være fantastisk. Og så er der det her, han er pisse bange, når der kommer lyde. Nu gør jeg det ikke for at vise jer det. Så hvis jeg klapper hårdt og gjorde alle mulige sprællemandsting og alt muligt, så vil han trække sig og gå væk. Ikke? Men jeg vil gerne vise jer, hvordan at det er, at man egentlig kan gøre de her lyde til noget stærkt, til noget pisse godt, til noget rigtig sjovt, at han faktisk kommer hen til os. Og så prøver jeg at lave nogle seancer, som er grænseoverskridende for ham. Det vil sige, at han sådan set skal gå imellem mine ben hen, altså så jeg står hen over ham. Det synes han... Det vil han jo som udgangspunkt synes, at hold kæft, det er kraftigt farligt. Men jeg skal også have lejen ind i ham, fordi lej, han kan sgu ikke lege. Han kan ikke, når man ikke man har den her fysiske kontakt og sådan noget, så kan han heller ikke lege. Og jeg er jo stor modstander af, at vi bruger bold, når vi leger og alt det her. Men der er jo ingen regler uden udtagelse, og derfor vil jeg også bruge noget, der ligner en bold. Den her kan man bare spise. Jeg tager den her clementin her og laver en leg ud af den, og hvis han vil have lov at spise den, så skræller vi den, og så er det. Man kan godt bruge den, og så lidt fysisk kontakt samtidig i lejen og sådan noget, sådan så han fatter, at hey, vi kan faktisk godt være sammen på den fede måde. Men nu skal I prøve at se her. Han kan jo godt, han ved jo godt, de ligger heroppe, ikke? Det har han jo luret for længe siden. Og det er jo rigtig godt. Og jeg lader dem egentlig bare ligge. Jeg tager en enkelt godbid, som jeg har i hånden, og så siger han, det ved jeg godt, hvad jeg er. Det jeg vil, det er, at jeg tager den ind i munden. Hvis I kigger på mig, så tager jeg den op, så har den bare lige her, sådan mellem læberne, ikke ind i munden, men bare sådan her. Stille og roligt. Det er simpelthen for at få min tredje hånd i det her tilfælde, så er det min mund. Ikke? Det jeg vil, det er, at når han er væk fra mig, så vil jeg egentlig sætte mig ned på knæ herover og klappe i hænderne, hvilket er mærkeligt for ham, men jeg vil. Sådan. Og godbiden her, den dufter så sindssygt godt. Så han skal forbinde, at det her med, at jeg klapper i hænderne, at det er det, der gør, at han skal komme hen til mig og så få en godbid. Så alene der, så er vi begyndt på noget larm, ikke? Igen så gør jeg det. Jeg gik derhen for at få ham væk. Nu er han gået væk. Han kigger på mig, kommer hen og får godbiden. Fint. Så begynder vi på den måde at få larm med ind i. Sådan, det er en stor lyde og alt det her. Jeg er nødt til at gå væk fra ham igen. Altså, så jeg flytter mig fra ham. Og så kan I se her, nu står han bare og kigger. Og jeg sætter mig selvfølgelig ned i knæ for at invitere på et indkald, det er klart. Tager den i munden, larmer, sætter mig ned på knæ, og så kommer han. Og dukker sig ned til min hånd, ligesom, hvor er den henne? Og det er fint. I kan se her, det er altså en måde, man kan forvente en lyde til noget positivt. Fordi han var bange for lyde, lige snart der skete noget. Bare der kom en skovl, eller snedet, der faldt ned af taget og ramte jorden. Så var han jo fandme ved at grave sig ned, ikke? Det her med den fysiske kontakt, som skal være godt, det er jo, det gør jeg samtidig med, at jeg nu laver den anden lyd her. Nu gør jeg bare noget andet. Det er, nu tager jeg en godbid igen, som jeg også gjorde før. Så stiller jeg mig sådan her, hvis kameraet går den anden vej, fordi jeg vil gerne stå der, hvor du står. Så tager jeg nu 2 godbidder i munden, for at have 2, som man kan se her, ikke? Og spreder benene her, og laver lyd. Det er svært at få ham til at gå igennem. Men jeg lavede lyden for ham herhen, og så får han bare for den. Fint nok i første omgang. Jeg gør det en gang til, det vil sige, at jeg går tilbage, samler benene, går ud igen, klapper i hænderne, viser ham, at den er der. Den her gang rører jeg lidt ved ham sammen. Ja, han sutter stadig på den. Sådan der. Sådan der, dreng. Altså, at det her, det kan være efterfølgende, det her med, at vi bare lige har den fysiske kontakt, så derfor er jeg nødt til at have et par stykker af gangen. Så når jeg gør det, så giver jeg ham den ikke. Han får bare lov at sutte på den. Vi prøver igen, skal I se.
Der, så er jeg nede. Han sutter altså på den stadigvæk nu, og jeg rører ved ham. Så han har den her. Det er okay, ikke? Sådan. Der fik han den. Sådan der. Jeg giver ham bare en til. Fordi det, jeg gerne vil nu, det er at røre pætte. Åh, jamen, den er her, skal sådan der. Det var godt. Og samtidig så står jeg hen over ham, hvilket jo godt kan være sådan, for sådan en hund her, som der er bange, kan være, åh, fuck, det er noget lort, ikke? Men jeg prøver bare at gå hurtigt frem og sige, jamen, det er fint. Det kan vi godt. Det vil han gerne. Nu står han bare og gør det, så er jeg nødt til at give ham en godbid med hjælp. Simpelthen bare for, at fordi du gør det der, og fordi vi står her, så får du en godbid. Det kan altså betale sig for ham, at jeg står her og kæler ham. Lige så stille og roligt. Og det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi begynder at lave det. Sådan så får man også tillid til hinanden. Ikke? Han skal finde ud af det her med mennesker, der rører ved ham. Det er rigtig dejligt. Nu træder jeg ikke hen over ham. Før der gik han jo igennem min ben. Ikke? Nu står han for lov at stå og sut på den. Igen, så gør jeg sådan her. Bare fordi, ja. Du kan se, han kigger sådan lige lidt tilbage med hånden. Ikke? Sådan der. Sådan der. Sådan der. Kigger på min hænder. Selvfølgelig flytter godbid og adfærd. Det er klart. Og her, der lader jeg ham selv køre hen over min hånd. Altså min hånd står stille, når jeg gør det, ikke? Nu går han så ikke, så kan jeg godt bevæge mig. Fint. Så den her fysiske kontakt, den skal være der. Jeg prøver lige det med lyden igen. Jeg går lige igen. Sådan. Så efterfølgende er et par klap, så får man en godbid. Sådan, det var godt. Så har vi jo også den her leg. Fordi det her med, når vi har den her fysiske kontakt, og hvad så, skal vi lege, dreng? Sådan. Han kan jo ikke lege, slet ikke med mennesker nu. Så jeg tager den her for at vække hans nysgerrighed lidt. Det er jo ligesom en bold, ikke? Hvad så, dreng? Der viser vi bare noget kammeratskab, ikke? Ja, det vil vi gerne. Så i stedet for, så skræller jeg den. Hvad det skal? Jeg aner ikke, om han gider spise den. Jeg ved det ikke. Men lad os se på det. Om det går hen og bliver en leg. Jeg vil bare godt have det her pjattepjanke ind i ham. Sådan, så det giver noget. Ikke? Så det giver han for at slappe lidt af. Han er stadig lidt stresset, og der er også lidt varmt herinde. Ikke? Og hvad så, dreng? Og det vil sige, det er hurtige bevægelser. Og så lader jeg ham, hvis han vil have den. Jeg ved det ikke. Så tager jeg den. Sjovskring. Og det er sundt nok, hvis de gider spise dem jo. Det gad han så ikke. Det er også lige meget. Nu skiller jeg lige de her ad, ikke? Så jeg ved, hvad for nogen han har sluttet eller suttet på. Ikke? Hvad så, dreng? Det her skubber lidt, se. Ja, se. Ja, det var godt, dreng. Ja, det var godt, dreng. Det var godt, dreng. Ja, se. Ja, det var godt, dreng. Så han egentlig, det er meget naturligt, når man skubber, og han har noget, hold lige op. Men vi har bare den her, hvad så skal jeg, så giver vi dig bare en godbid for det. Skal du bare se. Hvad så, dreng? Ja. Så lejen, den er altså lidt sværere at få ind i ham, men vi øver lige så stille og roligt på det. Og det er sådan noget, det ved pjat, hunden går hen og skubber til hinanden. Det er rent faktisk sådan, at når den hund, der går hen og skubber til den anden og siger, hey, skal vi lege? Det er altid den hund, der starter med at være haren eller kaninen, ikke? Hvad så, dreng? Ah, det var hyggeligt. Inden vi slutter nu her, så laver jeg det lige en gang til. Tag bare lige et par godbidder her. Tag dem ind i flaben. Gå væk. Gå væk. Hvordan det er? Søg ham selv herinde, ikke? Det var dejligt, så tabte jeg lige en her. Igen, så går jeg fremad. Laver lyden. Det skal nok blive godt med ham. Det er en proces, der tager lang tid, men vi er jo i gang, og vi har ham jo i 14 dage, som vi skal arbejde med ham, og det er rigtig dejligt. Det glæder mig rigtig meget til, at vi er i fuld sving. Ikke? Så man kan altså vende lyden til noget godt. Så god træning til jer andre derude, så vi arbejder lidt videre med ham.